for weekend. Kom, Møffe. Kommer du, Møffe? Se, mor står her. Kom, her. Det er lige før, jeg sætter mig op på den. Ja. Det er en sjov leg, mor. Det er en skide sjov leg, det her. Hov. Du er god. Jeg kunne se, at du prøvede at løbe bagbenet. Kom. Kom så. Helt op. Jeg kom helt op. Jeg må jo rigtig i vejen. Kom. Åh. Oh. Kom. Jo, du er dygtig. Hej, skat. Hej, Torten. Der var buller i baggrunden. Åh, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, hvor var det flot. Hvor var det flot, at du sætte dig. Kan du sætte dig? Ej, hvor er du god. Du kan være. Ja, det var da heldig. Det er faktisk første gang, det er gået så hurtigt med noget nyt. Det var alligevel lidt spændende. Og så var det godbidder, som var satisfaktion. Kan du huske, at jeg kører den meget, meget let mod? Han skal godt nok holde op. Jamen gør, men det skal også. Ja. Han skal lige sidde ned, Rikke. Det er til, når du begynder at køre. Sådan er den. Altså, det vil sige, når du ligger presset, så knækker for, at han bliver siddende selv. Det kører. Så prøver jeg. Kom, men det er god, Mette. Han bare god. Nu bakker jeg altså ikke mere. Er du glad for at køre fremad? Lidt hurtigere, hvis du kan. Ja, så kan han stå op. Det er okay. Wow. Hej, Møffe. Og så kan vi bakke igen. Altså, jeg blev lige lidt usikker. Jeg stod lige... Skal jeg køre? Bakke bare. Ja. Giftig, Møffe. Er du en god? Var du god? Du var bare så dygtig. Ja. Det er dit nye transportmiddel. Ja. Flot. Er en hurtig. Mor, så vi kommer og holde den igen. Det er fint. Så er lige for at chokke, når jeg springer ned. Dygtig. Hold den igen.